de korte ord, man bruger i dagligdagen, i sådan en regnskab, så får de altid, bliver det altid 2-3 stavelser længere. Så. Ny video, og vi skal tale regnskaber. Og som I kan se her, så har jeg mit udkast klar, og vi er kun i slutningen af januar. Man har vel, er det 5 måneder fra regnskabsårets afslutning til, at man skal have afleveret regnskabet. Og ja, jeg gik i gang med det samme lige efter årsskiftet med at få produceret det her. Det tager noget tid. For eksempel i regnskabsselskabet, der har i princippet været 10 handler, som man skal forholde sig til, og en masse transaktioner og sådan noget. Så det er ikke bare lige noget, man laver fra en dag til en anden. Nu er det på plads. Det mangler underskrifter, og ja, lad os springe ud i det. Så indledningsvis, så kan I jo se, at det er Deloitte, som har sat deres logo op i hjørnet på det her udkast, og det er fordi, det er dem, der har lavet det. Jeg har en revisor i Esbjerg, alle steder i Danmark, som har lavet det her for mig. Han lavede også regnskabet for i år, og det har kørt snor lige. Ja, det er faktisk en af de sådan leverandørskift, jeg har været allermest gladest for, på trods af, at jeg ikke havde nogen problemer med ham, der lavede regnskaber for mig før. Grunden til, at jeg skiftede leverandør i sin tid, hvad angår regnskaber og revision og alt det der, det var fordi, at banken og realkreditinstituttet især nok godt kunne tænke sig, at der kom et eller andet revisorbrand eller en statsautoriseret revisor med indover, hvilket der ikke har været hidtil, og det har også været fuldt ud efter reglerne, men det var sådan et ønske, de havde, og så måtte jeg jo se, om jeg ikke kunne, hvad hedder det, honorere det, og sådan så vi kunne fortsætte engagementet og blive ved med at købe ejendom og udleje og sådan noget. Så ja, jeg lagde det op, og der var en, ja, Martin fra Esbjerg kontaktede mig, og ville gerne give et bud på det, og gav en rigtig, rigtig fin pris på 2019-regnskabet, og jeg må indrømme, at det har kørt snor lige. Super dygtig, kompetent fyr, som svarer på mails med det samme, og giver sig tid til at svare, og dykker ind i det, og forholder sig til det, man skriver, og også udfordrer noget af det. Så hvis man står og mangler en revisor, som kan hjælpe en med regnskabet, hvad det nu skal være, så kan I i den grad pege på Martin fra Deloitte i Esbjerg. Så ja, prøv det her. Nu har jeg så ikke fået regningen for det her endnu, så det kan være, at jeg laver en ny video, hvor jeg skiller det ud. Nej, det tror jeg ikke. Men lad os springe ud i det. Nu har jeg fornævnt lidt omkring det overordnede revisor og revision. Og jeg kan også skynde mig at sige, at Martin har ikke betalt mig penge, og Deloitte har ikke betalt mig penge for at nævne dem eller sige dem. Men nogle gange kan man jo godt nævne folk, hvis man har været glad for det forløb, uden at skulle have alverdens kroner og øre for det i sådan en video her. Så tværtimod, så betaler jeg jo penge til dem for, at de laver det her. Så, lad os komme ned i det. Ja, det er forsiden, der er ikke så meget at sige om det. Og så, sådan regnskab, jeg har også nogle standardsider, som egentlig ikke er så interessante. Det er bare, hvem har lavet regnskabet, og hvem er bestyrelsen, og hvem er direktøren. Jeg har bestyrelse i det her selskab. Det er et aktieselskab, og det er en af mine gode venner, og så er det min far. Kan man sige, den største udfordring ved det her, det er, at min far er ikke særlig god til NemID, så det er sådan et større proces, når han skal ind og underskrive det her, men det må vi tage, når det kommer. Og bestyrelsen, jamen, det var en eller anden hypotese, jeg havde om dengang, at jo flere mennesker, der ligesom sat deres fingeraftryk på det, jeg lavede, hvad angår ejendomsinvestering og sådan noget, jo nemmere ville det måske være at få fortsat forhøjet ens engagement og kunne udvide porteføljen. I stedet for, at jeg sad som sådan isoleret enmandsherre og bare styrede det i hvilken som helst retning. Det er ikke fordi, at det så sådan har en aktiv bestyrelse det her, men de er jo med ind over og skal forholde sig til regnskabet og sådan noget. Så der er nogle flere folk, der på en anden plan har fingrene på kogepladen, og det er mit indtryk, det kan en bank, en långiver egentlig rigtig godt lide. Så ja, det var et valg, jeg tog for nogle år siden. Ledelsespåtegningen, ja. Jeg har jo, og det er fra revisoren, jeg plejer jo at lave sådan en lidt længere ledelsesberetning, plejer, men det har jeg gjort de seneste år, også fordi, at når jeg laver de her videoer, og jeg ved, folk følger mig på min blog og på YouTube, så kan man sådan dykke lidt ned i det, og det kan man, det at normalt vil man nok sige, at det var lidt overkill, fordi at ledelsen og ejeren, det er mig, så jeg ved jo godt det, så altså, jeg sidder og skriver det her til mig selv, og til dem, som ligesom skal forholde sig til selskabets økonomi, men så man kan se, så bliver der købt en lejlighed, og det projekt, der var der, det lod sig ikke gøre. Lejligheden blev solgt med fortjeneste, men samlet har der været tab på projektet. Det er sådan 100% harmoni med sandheden. Og så købte jeg en portefølje af 4 lejligheder i Korsør, og der blev brugt en del ressourcer og energi på at optimere dem. Den ene lejlighed var forladt, og den anden lejlighed, der betalte lejeren ikke husleje. Og ja, så det har haft nogle omkostninger, men her per regnskabsårets afslutning, så er det helt udlejet, og folk betaler husleje, og det kører ligesom alt det andet.
Så har jeg nævnt noget om, at jeg har solgt 4 lejemål, og det, der måske mest interessant, det er jo, at de lejemål har været ført ind i regnskabet til en værdi, som er blevet reguleret sådan årligt. Alt efter hvor meget indtjening lejemålene genererer, så bliver de værdisat ud for et afkastkrav. Og de blev sådan set solgt til 5% under den værdisætning, de var bogført med. Så derfor har jeg valgt at kan man sige, ændre afkastkravet fra 6,75% til 7,25%, sådan ud fra et forsigtighedsprincip. Og det er jo sådan en, altså afkastkravet og den værdi, som ejendommene står til, skal jo gerne være afspejle den værdi, som de reelt kan sælges til. Og når nu har en laksmustest her med 4 lejligheder, der er solgt, næsten til værdisætning er alligevel 5% under, så vurderede jeg, at det klogeste og smarteste vil være, at ændre afkastkravet for sådan hele porteføljen, så de bliver værdisat lidt lavere, kan man sige. Og så ledelsen, mig, forventer ikke yderligere køb eller salg og i 2021. Og det er rigtigt, jeg regner med, som markedet er nu, med de priser, vi har, at jeg ikke skal købe eller sælge mere. Jeg har solgt det, jeg synes, der var attraktivt, og jeg synes ikke, der er så meget, der er attraktivt at købe lige nu, eller sådan, når jeg er fuldt med markedet sidst længe stykke tid, så synes jeg, der virkelig var langt mellem snapsene, så derfor vurderer jeg, at det er usandsynligt, at det umiddelbart skal ud og købe noget. Men hvis der falder noget ned i turbanen, som er for godt til at være sandt, som virkelig virker attraktivt, så afholder jeg mig selvfølgelig ikke for det. Men det er sådan den overordnede plan og strategi for selskabet. Så i 2021 handler det her selskab bare om at generere indtjening på de 14 ejerlejligheder, som det har og udlejer. Så står der noget omkring usikkerhed, hvordan man måler det ind i regnskabet og sådan noget. Det er faktisk meget relevant for specielt ejendomsselskaber. Også ikke kun med mit regnskab, men sådan generelt. Og det overordnede er, at hvis jeg nu ændrer det her afkastkrav med 0,5 procentpoint, så vil det faktisk betyde, at værdien af min ejendom, som de har ført ind i regnskabet, vil falde med 440.000 kroner. Og det er jo ikke uvæsentligt. Det er en femtedel af egenkapitalen, så det skal man selvfølgelig forholde sig til, når man sådan sidder og kigger på regnskaber med ejendommen. Hvordan er de egentlig ført ind i værdi, og hvordan vil en mindre ændring i afkastkrav have betydning for sådan den nye værdisætning? Og så der forventes et positivt resultat på 175.000 kroner, og ja, det ser jeg sat mig ned og kigge på mit budget. Når jeg trækker penge ud til mig selv og de omkostninger, der er, hvor mange penge skulle der så være tilbage fra driften af de her lejligheder, det er 175.000 kroner. Sådan har jeg nogenlunde forsøgt konservativt at sætte. Der kan ske alverdens ting og sager. Nu er vi gået i gang med et køkkenprojekt, og det er så forbedring og ikke vedligeholdelse. Så der er nogle af tingene for et køkken, som man ikke kan man sige, har fradrag for, som man ikke kan trække fra i overskuddet. Vi skal også i gang med et badeværelsesprojekt, så der er nogle sondringer der, hvor det koster nogle penge, hvor det ikke nødvendigvis er udgifter det hele. Så vi må lige se, hvordan det lander, når man sådan regnskabsteknisk gør det op. Så er der dagsværdireguleringer af investeringsejendommen, og der har været en del handler og nye køb, og de ejendomme, der er optimeret, de har købt til en pris, og så er de optimeret, og så er de så ført ind til den her omkring 7,25% i afkast. Plus nogle af de andre ejendomme er jo så nedskrevet lidt i værdi, og det betyder så, at de får at på det her år, så er vurderingen, at kan man sige, værdien af den samlede mængde investeringsejendomme er steget med 476.000 kroner. Så har der været løn til personale. Det er primært mig, men også min vicevært. Af- og nedskrivninger, jeg tror, det kommer til lige net, hvad det drejer sig om. Det er ikke fordi, at jeg har 100% styr på alle tallene, og jeg vil bare lige gennemgå det sådan overordnet og det vigtigste. Bruttofortjenesten, den forfanger helt over på 330.000 kroner, så der har været et driftsresultat på 603.000 kroner før renter og skat, eller finansielle omkostninger. De har altid. De korte ord, man bruger dagligdagen, i sådan et regnskab, så får de altid, bliver det altid en 2-3 stavelser længere, så renter, det hedder finansielle omkostninger. Det skal man lige være opmærksom på. Og de har været ret høje, og det er selvfølgelig fordi, at der har været de her handler, og det koster penge at købe og sælge en ejendom, der har været nogle renteudgifter, og porteføljen er overordnet set blev øget. Altså jeg har fået flere, eller mere, købt mere ejendom, end jeg har solgt ejendom. Plus at der har været noget kautionspræmie til mig, som egentlig, når jeg gør det op, så ligger det op under personaleomkostninger, men det er en finansiel udgift, som så er lagt ind under her. Og det giver så et resultat på et overskud på 300.000 kroner cirka. Det, der er væsentligt, det er, at grund og bygninger og investeringsejendom, der er lige pludselig kommet to.
Og ikke fordi jeg regner med, at I kan perspektivere tilbage til det regnskabet fra sidste år, som lige var stående fod, men det, der skilles mellem her, det er investeringsejendom. Det er det, jeg har købt for at leje ud og generere en lejeindtægt. Og så grund og bygninger, det er for eksempel det her garageanlæg, som jeg til dels bruger selv. Og noget af det er så lejet ud til noget andet selskab og sådan noget, men det er primært indkøbt til mig selv til at have maling og værktøj og sådan nogle ting der. Og i det her år, 2020, der har jeg købt de her garager, og så har jeg brugt penge på at sætte dem i stand eller forbedre dem. Og så har de så ført ind til 111.000 kroner i regnskabet. Så alt i alt er der mursten for 7 millioner, 7,1 millioner. Værdipapirer, jamen det her, det er egentlig, det hedder Brickshare i gamle dage, og så kunne de ikke finde ud af det, og så skulle de hedde The Many. Og det er egentlig de ejerandel, jeg har i andre ejendomsprojekter, det har jeg lagt ind under det her ejendomsselskab. Så der har jeg The Many-andele for 36.000 knap. Så er der lidt med til gode her og gæld, og hvad der er store penge. Hvis vi springer ned her, ja, egenkapitalen, den er så på 2 millioner, og det var den også cirka sidste år. Så er der udskudt skat, og det er på grund af, at når man laver de her ejendomsjusteringer af ejendomsværdien, så skal man ikke svare skatten, før man sælger ejendommen. Så der er et eller andet hensat til noget udskudt skat, der kommer den dag, man eventuelt sælger de ejendomme, der er værdireguleret. Gæld til realkreditinstitutter, 3,5 millioner. Depositum, det er lejerne har betalt ind i depositum til at ligge hos mig. Og så anden gæld, det er noget sælgerfinansiering. Så er der bankgæld, det er noget kassekredit. Og den måde, man gør det lidt op på her, den her anden gæld, som er sælgerfinansiering, det er så den langfristede del, det vil sige det, der forfalder efter et år, mener jeg. Og den kortfristede del, den ligger også hernede under somewhere. Og det er det, der forfalder inden for en kortfristet del af en langfristet forpligtelse. Det, der forfalder ind i løbet af det første år, mener jeg, altså det, i løbet af 2021, der skal der findes 188.000 kroner eller noget af den stil. Så på den måde, så er den her gæld ligesom delt op i to dele. Det er den langfristede, og det er den kortfristede. Så man går ned til noterne, og det er sådan, de uddyber nogle af de her punkter lidt mere. Hvor meget der er løn, hvor meget der er pensioner. Dagspæg, det er de her finansielle indtægter, det er The Many, Brickshare, hvor der er kommet noget udbytte, og nogle af dem er steget lidt i sådan intern værdi, og det er så ført ind her. Så kommer lidt med renteomkostningerne, øvrige finansielle omkostninger, det mener jeg, at min kautionspræmie er lidt i tvivl, men jeg mener det. Og noget om skatten, og så står der lidt mere her, hvordan de er indregnet nu, det her udkast, så det her, det skal lige justeres til. Eller det er blevet justeret til i det oprindelige, som jeg lige har underskrevet, men det her udkast her, der skal lige justere til, hvor meget brutto BVR-areal udgør. Og jeg har også med, hvad lejlighederne var værdisat til ud fra kvadratmeterpris. Og det her, det var i 19, og så for 2020, der mener jeg faktisk, den falder til 8.300 kroner. Og det er fordi, jeg har fået flere kvadratmeter indkøbt. De lejligheder, jeg købte i Korsør, de var relativt store. Det var det, jeg lige havde om Kasper Schneider. Jeg vil lige kort vende holdingsselskabet også, som influerer et eller andet sted også på det her. Så her er ved holdingsselskabet, og det er standardtekster. Lad os prøve at springe ned til det, hvor der er en eller anden substans. Der er noget med bruttofortjeneste og tab. Jamen, det er fordi, at holdingsselskabet genererer sådan set ikke nogen penge selv, andet end fra det, de selskaber, som selskabet ejer, genererer penge. Så det er ikke fordi, at jeg fakturerer noget gennem holdingsselskabet, eller det på sådan en anden måde har indtægter, så ofte vil der være et eller andet brutto fortjeneste tab, men til gengæld vil der være nogle indtægter for de selskaber, som holdingsselskabet ejer. Og det ser sådan her ud. Det kan man gå ind og finde. Så kan man se, at det er udbetalt udbytte, ekstraordinært udbytte, i sidste år, 56.500 kroner. Og så kan man se, hvad selskabet ejer, altså hvad det er værdisat til. Og der skiller man mellem tilknyttede virksomheder og associerede virksomheder, det kommer vi til. Den største ændring, det er lavet, det er, at de virksomheder, som holdingsselskabet ejer mere end 50% af, de er ført ind til den egenkapital, som virksomhederne selv har opgjort. Det vil sige, at Kasper Schneider AS havde en egenkapital på omkring 2 millioner kroner. Og det består det her beløb dækker så, kan man sige, den egen kapital i Kasper Schneider AS. Og så er det de associerede virksomheder, som er ført ind til det, som de er købt
til i sin tid. Så er det lidt om, hvad der står på banken, og samlet, hvor mange aktiver der er, sådan 2,5 millioner. Og det giver sådan en egenkapital på 2,5 millioner, som det ser ud pt. I forbindelse med det her regnskab. Lidt gæld, men det jeg vil frem til her, som jeg godt kunne tænke mig at vise, det var her, at holdingselskabet har i regnskabsåret modtaget udbytte fra, det er fra de her to selskaber, Kasper Schneider AS og Noget med Ild, på 425.000 kroner. Så jeg har overført 425.000 kroner op til holdingselskabet fra de her to selskaber. Og her kan man så se det med dattervirksomheder, associerede virksomheder, der er det udpenslet her. 100% ejerskab i de her to selskaber, og så noget delvis ejerselskab i de her to selskaber. Mere tror jeg faktisk ikke, jeg lige har lyst til at fortælle om nu, eller jeg tror ikke, jeg kan gøre det mere interessant efterhånden. Det var det. Jeg håber, at I kom så langt her i en video, der handler om regnskab, og lige kort gennemgik det. Så ja, hvis der er spørgsmål, så vær velkommen til at stille dem. Det er ikke sikkert, at jeg kan svare på noget af det, men det kan være, at der er nogle andre, som er mere regnskabskyndige end mig, der måske har et bud på, hvad svaret skal være, og så tager vi det derfra. Hej!